Aabenraa Kommune bør stadigvæk ledes af en socialdemokratisk borgmester. Det vil være bedst for at skabe lokal fremgang, arbejdspladser og sørge for en god lokal velfærd. Hvis du gerne vil have en kandidat, der vil sikre det, og som samtidig kan huske, hvordan det er at være ung, som vil gøre det sjovere at være ung i Aabenraa, og som kan tale de unge sag, så synes jeg, at Signe Becker er et valg, du bør overveje til kommunalvalget. Jeg giver min stemme til et aktivt fritidsliv, fordi jeg synes, det er vigtigt for de unge og de ældre, for motion og ny natur. Jeg giver min stemme til bedre uddannelsesmuligheder. Det er ikke alle, der har lyst til at flytte fra provinsbyerne for at tage en uddannelse. Jeg giver min stemme til kulturelle foreninger. En kommune, der kan samle og udbrede budskabet. Ikke kun fra hovedbyen, men også ud til de små byer. Jeg giver min stemme til et bedre café- og natteliv, så vi har mere af det, og så det hele det er samlet på ét område, i stedet for rundt omkring byen. Jeg giver min stemme til bedre faciliteter til aktivt udøvende musikere. Jeg synes, det er vigtigt at kunne udfolde sig kreativt, og dermed berige byens kulturliv. Jeg giver min stemme til folkeskolen, hvor der både er plads til faglighed og forskellighed. Jeg har 2 børn, der har gået på skolen bag ved mig, hvor den ene lige er startet i 8. klasse. Vi håber, at du giver din stemme til bedre busforbindelser. Selvom vi ikke lige bor i Aabenraa, vil vi stadig gerne komme frem og tilbage i vores fritid. Efter sommerferien skal jeg starte på STX, og der vil jeg være meget afhængig af busserne. Og da vi ikke selv kan stemme, håber vi, at I har også i tankerne, når I sætter jeres. Kommunalpolitik handler om mange ting. Det handler om sikre skolevej til dine børn med cykelstier og belysning. Det handler om gode rammer for dit kultur- og fritidsliv, så du kan udfolde dig på præcis den måde, du har brug for. Og så handler det om gode uddannelsesmuligheder, så du kan blive her i Aabenraa og læse, hvis du ikke har lyst til at flytte. Faktisk handler kommunalpolitik om alle de ting, der vedrører din hverdag her i Aabenraa Kommune. Mit navn er Signe Becker, jeg er 30 år gammel, og jeg underviser til daglig på Social- og Sundhedsskolen i Aabenraa, hvor jeg underviser unge mennesker. Jeg er også mor til en lille dreng på 6 år, som lige er begyndt i skole. Hvis du synes, at det kunne være noget, der kunne repræsentere dig, så synes jeg, du skal sætte din stemme ved mig den 19. november. Det er vigtigt, at man sætter sin stemme ved en, der har de samme værdier som en selv. Giv din stemme til en, der lytter til den. Signe Becker, din stemme i Aabenraa Byråd. Fuck. Okay. Du siger bare til. Der er nu. Så skal der. Jeg er vågen. Jeg er klar. Du er vågen, det var rart. Er jeg med nu? Nej, du må ikke gå ned. Kan man se min kongekrone? Nej. Min stemme går til kultur. Min dronning og jeg støtter kulturen. Støt derfor min dronning. Ja, jeg går igen. Første gang nogensinde, der har svinget den der. Men det kunne godt være det der med, at man ikke... Færre fugle i Aabenraa Midtbyen. Ja. Stemmer for, at vi må skyde fugle. Ja, det stemmer det ikke, bjerget. Optræde her. Jeg giver min stemme til et aktivt fritidsliv, fordi jeg synes... Nu. Ikke nu. Jeg underviser normalt. Med unge mennesker at gøre hver dag. Tak for lort. Det var pisse. Jeg er ikke blevet færdig endnu. Nej. Der kom folk jo. Do it. Do it. Det var en, der bare skal skrive. Ej, for satan, lige på fortorvet. Ej, det er en dårlig fokus, Signe. Det forstår jeg Nu ikke. laver jeg en god fokus på dig.
Ej, den er dårlig. Den er god, den er god. Den er god, den er rigtig god. Det er starten af din vanvittige. Det er slutningen. Den er god. Den er god.